og velkommen til. Jeg vil vise dig en simpel hvilestillingsøvelse, som egentlig stammer fra det, der hedder restorativ yoga. Jeg bruger den også, når jeg har folk til det, der hedder hvileterapi. Der kan det være en del af nogle forskellige hvilestillinger, som folk de tilbydes at ligge i. Og i dag der vil jeg bare vise den som sådan en separat hvilestillingsøvelse, som man jo kan gøre brug af til enhver tid, skulle jeg til at sige. Den er så simpel, at den ikke sådan behøver noget særligt udstyr faktisk. Jeg kommer til at gøre det sådan, at jeg lige viser, hvordan du lægger dig, og hvad du ligesom kan gøre brug af, sådan for at støtte lidt ved nakken og måske lænden. Og når så det er gjort, så lægger du dig ned i den hvilestilling, og så sætter jeg mig faktisk op igen, og så guider dig herfra. Fordi så vil du ligesom blive guidet til at gøre noget bestemt med dit åndedræt også. Alt i alt kommer det til at vare cirka 20 minutter, vil jeg tro. Så det er den tid, du sådan skal afsætte. Og fremover vil det jo være noget, som du kan gøre uden guidningen fra min side af måske, sådan at du bare til enhver tid vil kunne lægge dig ned på gulvet, eller på græsset, eller på en yogamåtte, som jeg har her i dag. Og så lige give dig selv den her tid til hvile og tid til ro. Så i dag der har jeg en yogamåtte, som jeg ligger på. Og det er en hvilestilling, man kalder den enten hverdagshvile eller constructive rest. Så det er faktisk en måde, hvorpå at du også kommer til at slappe godt af i din, det der hedder psoasmusklen her, der ligger langt inde i maven, som tit kan være sådan ret anspændt, hvis vi sådan lever en tid, hvor vi sådan føler os ret stressede og presset. Så det, at man kommer til at ligge med lidt bøjede ben, gør faktisk, at vi også kommer til at slappe af helt langt inde her i maven. Så det du gør, det er, at du ligesom kommer ned og ligger på ryggen. Det kan være en god idé, at du sådan lige starter med sådan at strække rygsøjlen godt op her. Og så tager du lige og støtter din nakke lidt med den ene hånd, og den anden hånd herover, sådan at du lige kan støtte dig lige så stille ned, og du ligesom ruller ned sådan rygvirvel for rygvirvel. Og en hestehale, jeg lige tager her. Så kan du have, hvis du har det tilgængeligt, et lille tæppe her ved hovedet, eller ved nakken, eller det kan være en hovedpude. Og det kan også være, at du egentlig føler, at du ligger fint uden. Så har du bøjet ben, og lad tæerne sådan vende en lille smule ind mod hinanden, og lad knæene sådan hvile ind mod hinanden også. Hvis du har et lidt tungt tæppe tilgængeligt, det har jeg nemlig her, så kan man lige lægge det sådan over knæene, fordi det ligesom støtter lidt til, at man bedre kan hvile helt i stillingen. Man føler ikke, man skal ligge sådan og holde på benene. Armene, dem kan du vælge at lægge enten den ene på maven og den anden heroppe ved brystet, eller du kan have dem liggende sådan ud til siden her, ned langs siden, og hvor du sådan vender håndfladen lidt indad mod dig selv, og lillefingeren sådan ned i gulvet. Lige prøv sådan at mærke, hvordan føles det bedst for dig, at hænderne på mave og bryst, eller ned langs siden. Og så herfra kan du sådan bare lige ligge og mærke hele underlaget ned på hele bagsiden af kroppen. Og det kan være, at du opdager her, at det kunne være rart at have lidt støtte ind til lænden,
Så hvis du har et tæppe, så kan du lægge det ind også her ved lænden. Og her første gang, når du prøver det, så er det også, at man sådan lige skal bruge tid på at finde ud af, hvad skal jeg egentlig have af udstyr, for at jeg ligger allerbedst. Så mærker du hele bagsiden, ryggen der lige nu, så den rammer ned mod underlaget. Og lige mærker der, hvor dine fødder rammer underlaget. Knæene der, så den hviler ind mod hinanden. Og herfra kan du sådan lige lægge og bare lige lægge mærke til dit åndedræt, som det er sådan her fra start. Det skal ikke være på nogen bestemt måde her til at starte med. Du prøver bare lige sådan at lægge mærke til, hvor hen i kroppen kan du egentlig mærke, at du har din indånding, når du har den. Hvad bevæger sig af kroppen, når du har indåndingen? Og hvad bevæger sig i kroppen, når du har din udånding? Bare lige sådan en lille registrering af det, uden at du sådan skal have særlig opmærksomhed på at gøre det på nogen bestemt måde. Og du bliver bare liggende her i denne her hvilestilling lige nu, og jeg sætter mig op og guider dig lige så stille videre til, hvordan du kan komme lidt dybere ind i en hvile her i denne her stilling. Hvis du undervejs mærker, at det kunne være rart lige at ændre lidt på stillingen for dig, så gør du selvfølgelig bare det. Så kan du prøve herfra og lige så stille begynde at have din opmærksomhed på maven. Sådan at du næste gang du har din indånding, så trækker du ligesom maven, vejret helt ned i maven, og lad din mave sådan udspile sig på din indånding. Og på din udånding, der trækker maven sig lige så stille sammen igen. Du bliver ved med at have udåndingen, så lang tid du kan. Og i slutningen af udåndingen er det som om du lige trækker navlen hen mod rygsøjlen. Og så ligger du nu lige så stille skiftevis på din indånding, lader du maven udspile sig og blive stor og rund som en bold. Måske du også kan mærke, at du sådan helt kan udvides til siderne hernede, og måske helt bag til ved lænden. Og på udåndingen, der lægger du mærke til, at det er som om det hele lige så stille trækker sig sammen igen, og kroppen sådan samler sig. I slutningen af udåndingen er det, at du trækker navlen sådan hen mod rygsøjlen. Næste gang du har din indånding, så gør du det samme som før. Maven, der udspiler sig, når du trækker vejret ind. Siderne bag til ved lænden. Og så prøver du faktisk på samme indånding, at du trækker luften videre op i brystkassen og helt op til dine kraveben. Føler du sådan bliver helt fyldt op med luft, også til siderne heroppe og bag til ved ryggen. På udåndingen, der lader du ligesom kraveben sænke sig først, så brystet, og til sidst maven, ligesom før. Det her er de lange, dybe åndedrag. En måde, hvorpå du trækker vejret, sådan at du sætter gang i det beroligende nervesystem inde i dig. Så prøv bare lige at blive liggende her i dit eget
rolige tempo. En lang indånding, hvor maven jo udspiler sig. Og du bliver ved med at have din indånding så lang tid du kan. Du bliver også ved med at have din udånding så lang tid du kan. Og du kan prøve at lægge mærke til der, når du trækker vejret helt ind og bliver ved med det, at på et tidspunkt, så er det som om, du kan ikke trække vejret ind længere. Prøv at lægge mærke til den lille pause, der er der, imellem indånding og udånding, hvor der ingenting sker. Bare lige en lille registrering af denne her pause, hvor der hverken sker indånding eller udånding. Så ligger du lige så stille nu og følger dit åndedræt. Indånding og udånding, der hele tiden følger efter hinanden. Så kan du prøve nu at egentlig bare lade kroppen selv styre det her åndedræt igen. At du ikke sådan behøver at have særlig opmærksomhed på at trække det sådan særligt dybt, og ikke behøver at have særlig opmærksomhed på, hvad skal maven gøre, når jeg trækker vejret ind. Men bare lige lade kroppen selv styre det. Og prøv så, når det sker, at du lige så stille retter opmærksomheden hen på den bevægelse igen, som du mærker i kroppen. Hvor hen i kroppen mærker du en bevægelse, når du trækker vejret ind, og når du puster ud igen. Du kan prøve om, hvis du retter opmærksomheden sådan længere ind i kroppen, helt ind sådan i kernen af dig. Prøv at lægge mærke til, om du ligesom kan finde et sted herinde, helt langt inde, hvor du sådan har særlig lyst til at holde din opmærksomhed. Et sted, hvor du sådan kan mærke, at der er måske mere roligt. Et sted, hvor der sådan føles måske lidt mere varmt, trygt. Sådan et sted inde i dig, hvor du får lyst til sådan at holde din fulde opmærksomhed. Og bare lige ligge her sådan og læg mærke til den bevægelse, som du mærker der helt langt inde. Prøv at lægge mærke til, at det er som om, at der er en bevægelse derinde, hvor kroppen ligesom udvider sig og åbner sig lidt, når du trækker vejret ind. Og som om, at kroppen lige så stille sådan samler sig og lukker sig roligt om dig igen på din udånding. Bare se, om du kan holde din opmærksomhed på det her sted. Det her rolige sted langt inde. Og bare følger denne her bevægelse. Kroppen, der ligesom åbner sig. Udvider sig, når du trækker vejret ind. Og kroppen, der lige så stille lukker sig og samler sig roligt om dig igen på din udånding. Det her sted, her langt inde, det kan du ligesom bruge som et slags anker, mens du ligger her. Sådan et sted, som du hele tiden kan trække din opmærksomhed hen til igen og igen, hvis du opdager, at du lige glider væk i nogle tanker, eller
måske nogle lyde, du hører, så vil du til enhver tid sådan venligt kunne kalde dig selv tilbage og holde din opmærksomhed på det her sted, du har fundet inde i kroppen, og hvor du bare ligger og følger denne her bevægelse i dit åndedræt. Så hvorhen du har din opmærksomhed henne lige nu, så kan du igen lige prøve at vende opmærksomheden tilbage til at mærke der, hvor ryggen, bagsiden af kroppen rammer underlaget lige nu. Lige mærk den stabilitet, der er i det fundament, som du ligger på lige nu. Som om at jorden ligesom sådan siger, jeg har dig. Den her fornemmelse af lige sådan at være støttet og båret af jorden under dig. Helt stabilt underlag ligger du på. Og prøv igen også lige at vende tilbage til åndedrættet. Bevægelsen i kroppen, når du trækker vejret. Bare lige sådan en lille registrering af, hvad mærker du egentlig i maven, når du trækker vejret? Er der noget bevægelse der? Er der noget bevægelse oppe af ved brystkassen? Bare en registrering. Det er ikke noget, der skal være på en bestemt måde. Så her afslutningsvis, så kan du lige prøve igen at tage sådan 2 eller 3 noget dybere vejrtrækninger. Sådan at du lige sådan laver en dyb indånding og en lang udånding, hvor du ligesom mærker, at du sådan for hver udånding synker dybere og tungere ned mod underlaget igen. Og bare lige sådan ligger her afslutningsvis og mærker, hvordan du på indåndingen trækker vejret dybt og langt ned. Og på udåndingen, den her fornemmelse af, at du ligesom lander dybere og tungere ned mod underlaget. Og så skal du lige så stille begynde at vende tilbage igen og indstille dig på, at denne her lille hvileøvelse er ved at være slut. Du kan begynde lige så stille sådan at bevæge dine fødder og tæer. Måske bevæge dine fingre og hænder en lille smule, sådan at du lige får givet lidt besked til kroppen om, at nu skal der lige straks ske lidt mere. Du kan også lige sådan mærke efter, om det kunne være rart at strække kroppen lidt, inden du snart skal op og sidde igen. Lige sådan begynder røre lidt på kroppen og give små beskeder til kroppen om, at snart er hvileøvelsen her ved at være slut. Så kan du komme lige så stille over på din ene side og ligge, sådan at du bare lige ligger på siden og sådan lige mærker sådan eftervirkningen fra denne her tid i hvilestilling. Bare lige ligger her sådan og mærker kroppen, der rammer underlaget nede på siden her. Og så kan du lige så stille
begynde at skubbe dig roligt op igen. Og når du kommer op og sidde, så sidder du bare lige her igen og sådan igen mærker eftervirkningerne fra denne her hvileøvelse. Og måske du undervejs også lagde mærke til, at der var nogle lyde herfra, her hvor jeg sidder. Og nogle gange så kan lyde jo komme til at virke forstyrrende for os. Fik jeg først lige lukket vinduet her til sidst. Men man kan egentlig sige også, at det der er med lyde, der kan forstyrre os, det er faktisk også noget, som vi sådan kan træne os til eller øve os i at registrere og observere, og så ligesom øve os i at sige lige meget. Det har ikke noget med mig at gøre lige nu. Jeg lader det være. Jeg lader det passere. Det foregår der. Og så ligesom vender tilbage til, hvad var det, jeg vil have min opmærksomhed på lige nu. Det var sådan en lille introduktion til hvileterapi, i hvert fald en enkelt del af hvileterapien, af den restaurative yoga også. Og du kan jo prøve det igen, hvor du bliver guidet her fra mig, og ellers så er det jo faktisk også noget, som man med tiden sådan kan guide sig selv i. Bare det er ligesom at mærke, at du kommer ned og ligge og får den her sådan groundende tyngdefornemmelse ned mod underlaget. Bare det alene kan virkelig sådan give kroppen den her fornemmelse af, at nu er der lige tid til ro og hvile. Og når du så ligesom kobler den her vejrtrækning på med de lange, dybe vejrtrækninger, så er du virkelig i gang med sådan at gøde det her beroligende nervesystem. Så tak for nu, og jeg håber, at det er noget, som du kan bruge til noget.